Når man stiger ind ud af sin lastbil, skal man gøre det ordentligt. Man må ikke bare springe find over, tage fra midten direkte op, som vi gjorde første film, og bare hoppe direkte ned. Det skader ens fødder, fordi man får et stød fra fødderne, og så hele vejen op i ryggen, og det er ikke skide godt. Man holder længere, hvis man gør det på den rigtige måde.